Hej, jeg hedder Kenneth Ørberg. Velkommen til vores første nyhedsvideo. Ideen med videoerne er at invitere lidt tættere på foreningen og ikke mindst vores arbejde med de indlagte børn. Videoen var et par minutter, og der kommer 3-4 stykker om året, regner vi med. Så jeg håber, du har lyst til at kigge med. Og så vil jeg gerne benytte chancen til at sige tak til alle jer, der har støttet vores arbejde. Danske Hospitalsloven oplevede i 2012 økonomisk nedgang, og vi måtte skære ned på de timer, vi er ude hos børnene. Men en hel masse presseomtale af vores situation fik heldigvis nye sponsorer, fonde og samarbejdspartnere på banen, så vi igen kunne besøge børnene. Vi er tilbage på sporet igen, og næsten alle landets børneafdelinger får ugentlige klovnebesøg, og vi bliver ved med at arbejde stenhårdt for at sikre, at så mange indlagte børn som overhovedet muligt får glæde af en hospitalsklovn. Vores forening er afhængig af donationer og støtte fra samarbejdspartnere. Eksempelvis betyder samarbejdet med Opel og med M. Goldschmidt Holding, at vi kan holde vores administrative udgifter på et absolut minimum. M. Goldschmidt Holding stiller de lokaler til rådighed, som vores sekretariat ligger i, og Opel har givet os en bil gratis i et år. En kæmpestor hjælp, fordi vi ofte kører langt. Vi er rigtig stolte af og glade for, at vi efterhånden er ugentlige på næsten alle landets børneafdelinger. Og på de fleste afdelinger kommer vi flere dage om ugen. De 22 hospitalsklovne besøger i alt 19 børneafdelinger rundt i hele Danmark, og på årsbasis så bliver det til næsten 2.500 dage med klovnebesøg. Hospitalsklovnens nærvær er noget helt særligt for de indlagte børn. Vi plejer at sige, at klovnen henvender sig til det raske barn inden i det syge barn, og på den måde kan være med til at skabe et lille frirum for barnet og for familien. Skal vi ikke sige, hvad det er, vi er det allervildeste med? Jo. Hvad er det nu, det er? Det er flødeboldsuppe. Ja, men når det er sagt, så er det faktisk at komme ind på sygehuset. Ah. Ja. Vores forening har fået vokseværk. Hospitalsklovnfamilien får snart 6 nye medlemmer. Her hen over sommeren starter uddannelsen af de 6 nye hospitalsklovne, som gennem det næste år skal uddannes til at kunne besøge endnu flere indlagte børn, så de kan få glæde af møde med en hospitalsklovn. Uddannelsen er en kombination af kurser, workshops og et mesterlærerforløb, hvor de nye klovne går som følge hos en af de erfarne hospitalsklovne. Det er vigtigt for os, at de nye hospitalsklovne er godt rustet til bedst muligt at kunne hjælpe de indlagte børn og deres familier igennem det, der godt kan være en lidt svær tid. Vi håber, der bliver taget godt imod de nye hospitalsklovne.